Det er nok ingen hemmelighed, at jeg elsker The Legend of Zelda og alt, hvad det har med det at gøre. Så selvfølgelig skulle jeg kaste mig over det nye Hyrule Warriors Legends til 3DS. Hyrule Warriors er ved at være lidt halvgammel, men stadig bruger jeg rigtig mange timer på at spille det på min Wii U. Og nu udkommer Hyrule Warriors Legends til 3DS, og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Men er der nok nyt til at kunne retfærdiggøre et køb? I starten kunne jeg ikke umiddelbart finde den store forskel til Wii U-udgaven ud over det grafiske downgrade. Styring føles bekendt og er hurtigere at komme ind i, hvis du allerede har spillet det på Wii U. Ellers kommer der forklaringer efterhånden, så også nye spillere nemt bliver introduceret til styring. Legend-udgaver indeholder typisk et strategisk element, og det gør Hyrule Warriors Legends også. Du kan nemlig som noget nyt styre flere helte ved at give dem ordre og skifte imellem dem. Det giver nogle helt nye muligheder, jeg ellers kun havde, hvis jeg spillede multiplayer på Wii U. Du kan nu også porte dig til bestemte steder på kortet i nogle missioner. Det gør det meget mere overkommeligt at komme fra det ene hjørne på kortet til det andet for at redde en allieret. Begge dele er rigtig gode tilføjelser. I den nye My Fairy Mode kan du udstyre feer med forskellige tøj eller give den mad, hvilket så giver dig nogle forskellige bonus i missionerne. Feerne og deres tilbehør er rigtig godt gemt i en eller anden krukke i den fjerneste del af kortet i det bagerste keep. Endelig indeholder spillet nye karakterer, items, fjender og to nye baner fra The Legend of Zelda Wind Waker. Alt som sjove tilføjelser, der giver nye, spændende muligheder. Udover Toon Link, King Daphnis og Tetra er der også to nye karakterer, nemlig Horoket og Linkle, som er en kvindelig udgave af Link. Mens jeg i starten var skeptisk overfor Linkle og hendes virkelig dårlige retningssans, så er hun faktisk blevet en af mine nye yndlingskarakterer, fordi hun har rigtig mange gode moves. Desværre er der ikke kun godt at sige om spillet, fordi det kører rigtig dårligt, i hvert fald på den almindelige 3DS. Jeg har kun New 3DS, så jeg oplevede ikke så tit, at spillet hakkede og spruttede, men jeg fik kort spillet det på en vens almindelige 3DS, og der var det et problem. Jeg er heller ikke glad for, at man skal købe 3DS-spillet, hvis man vil have de nye karakterer på sin Wii U. Køber du 3DS-udgaven, får du nemlig en code, som så låser op for de nye karakterer. Det er dejligt, at man overhovedet kan få den, men der er så en høj pris at betale, hvis du kun går efter karaktererne. Jeg ville ønske, at Hyrule Warriors Legends også udkom til Wii U som en større DLC. De nye elementer og strategiske muligheder er nemlig rigtig gode og kunne snilt spilles på gamepad, og samtidig ville spillet nok køre en del bedre. Så jeg håber, det kommer i fremtiden. Jeg har haft rigtig mange timers underholdning med spillet. Men jeg vil sige, at hvis du har Hyrule Warriors til Wii U, så er det måske ikke værd at investere i det. Men hvis du ikke har det til Wii U, jamen så er det et fint køb, hvis du altså har en ny 3DS.